helt afgørende for ham, hvor stor en chance det er. Nej. Der er ingen åbning i første omgang. Sendels. Men i anden del er Daniel Agger. Daniel Agger kroner en meget, meget flot indsats, hvor han har begået en enkelt fejl, som kunne være blevet dyr. Men den samler han op her med sit første mål for Brøndby. Og 2-1 Brøndby. Og så lille er forskellen på at være helt og være skurk. For 2 minutter siden kunne han være kampen og Brøndby skurk. Nu ender han formentlig med at blive Brøndbys helt på et fantastisk flot hovedstødsmål. Dirigeret direkte ind i det lange hjørne, uden chance for kampens anden store profil, Onysko. Prøv at se her. Der. Teknisk flot, og prøv at se der, der er ingen tvivl. Han hænger i luften, og så lægger han den ind. Fuldstændig uden chance for Onysko. Kommer kolossalt højt op i sine hovedstød, Daniel Agger.